Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Den her video, det handler om 24 timer i Ramadan måned, hvad jeg kommer til at lave, og hvorfor faster vi. Klokken er 21:52. Vi hopper ind i moskeen. Vi står lige foran Waqf. Vi hopper ind. Vi ser, hvad der sker derinde. Kom ind i moskeen. Det er weekend i dag. Alle har fri. Alle hygger herinde. Lad os lige se, hvad de laver. Shababs. Spil lige bolden. Spil lige bolden. De er alle sammen løb. Ej. Spil. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على Har du faste i dag? Ja, selvfølgelig. Har du? Ja. Hvor mange dage? Jeg griner bare. Jeg ved, at det ikke er faste. Jeg er på syg 2 dage, så jeg kunne ikke. Hold inshallah. Det er godt. Det er godt. Lad os lige se, hvad de laver herinde. Der er lidt mørkt her. Folk laver brydning. 2 mod 2. 1 mod 1. Så Alex Schøfs. Hvordan går det? Alhamdulillah. Hvordan går det med at faste? Alhamdulillah. Hvor mange dage har du fastet, ærligt talt? Ærlig, wallah, jeg fester alle dage. Alle dage? Hvad med dig? Alle dage. Hvad hedder du? Musa. Musa, hvor mange dage har du fastet? Alle dage. Alle dage? Alle dage. Er du sikker? Wallah. Du er benhård. Musa, ikke? Benhård. Jeg har fået en af mine rigtig gode venner. Wallah, en rigtig god mand. 6-7. Hvad sagde du? Lad mig lige give mig selv en shout-out. Shout out. Hvad hedder du? Gå ind på TikTok og frisør Barbara Ghost 3. Rapper Ghost 3. Følg ham på TikTok, Instagram, Snapchat. Det hele. Hold os. Det er aftalt. Det var for i aften. Jeg tænker, at jeg tager hjem. Jeg er rigtig træt. Allahu Akbar! Hvad laver han? De her energi. Hvad hedder du? Jeg hedder Isa Safi, og jeg går i Tingbjerg skole. Wow, mashallah. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år Har du gammel. fastet alle dage? Lidt fordi... Kæmpe respekt. Stadig. Kæmpe respekt. Tak. Tag dit billeder. Hvorfor er det? Wallah, så smut. Vi hopper på pause. 2 hours later. Klokken er 2, venner, og jeg er næsten lige kommet hjem efter en lang tur. Jeg skal til at spise suhoor, før jeg sover, og så står jeg op senere. Men nu har jeg købt nuggets og pomfritter, så jeg spiser det, og så sover jeg. Jeg vil lige vide, ikke? Er der nogen, der kender til det her vinto med mælk? Somalia kender til det. Men er der nogen andre, der kender til det? Det her, det er vanvittigt, hvis I prøver det her, ikke? Bare lidt. Og så mælk. Du har ikke brug for sukker, min ven. Det er sindssygt, det her. Wow. A few moments later. Jeg er færdig med at spise. Klokken er 2:30. Jeg ligger i min sofa og slapper af. Jeg prøvede at redigere lidt af den her video, men jeg er halvsover. Jeg kan slet ikke. Jeg er overtræt. Så jeg tænker bare, at det kunne være en god idé, at jeg ligesom bare sover nu. Fordi jeg skal også være frisk til i morgen, ikke? Så jeg må tage resten af videoen i morgen. God eftermiddag, venner. Jeg er lige stået op, og klokken er 15. Vi har 2 timer til at bryde fasten. Jeg har sovet længe, var. Hold da op. Nu skal jeg gøre mig klar. 2 hours later. Det er dag 2, jeg faster på den her video, venner. Solen skinner. Jeg har lige været forbi den sidste frisør her i Hulgårds Plads. Og der var proppet. Der sad 2-3 mennesker. Der er det træningstid. Jeg har ikke trænet i 5 dage. Og det er også det. Man orker bare ikke at træne, når man faster. Forstår du? Men jeg tager op. Jeg er bedøvende ligeglad. Jeg tager op og træner. 2000 years later. Så venner, så kommer vi endelig op her. Det er rigtig svært at komme herop i Ramadan måned og træne. Men stadig så tager vi den. Jeg er lige blevet færdig med cardio. Så... Ja, biceps-tid.
øvelse, man ikke kan glemme, det er til maven der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er rigtig fedt. Færdig med at træne biceps nu, og det er jo rygtid nu. Så lad os træne ryg. Jeg magter slet ikke noget. Altså ærligt talt. A few moments later. Okay venner, jeg er færdig med at træne. Jeg er så sulten lige nu, at jeg ikke kan snakke. Jeg skal hjem, gøre mig klar, og så til moskeen. 8 minutter tilbage, så jeg skal skynde mig til moskeen. A few moments later. Kommer til moskeen, alhamdulillah. Folk er i gang med at tage iftar, så lad os lige se, hvad der sker. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Så nu skal vi til at bede. Lidt senere. Nu hvor vi har spist i fællesskab, alhamdulillah, jeg har været op og skift, og så kommer tilbage til moskeen. Vi er frivillige vagter, folk samler sig nu. Der kommer også masser af børn, der laver ballade nogle gange. Så vi skal lige få styr på børn. Vi får masser af belønninger. Folk roser os for det, og det er et fællesskab, alhamdulillah. Det er meget godt faktisk, det er hyggeligt. Og lad mig lige fortælle jer. Mange af jer undrer jer over, hvorfor vi faster. Og mange af jer ved allerede, hvorfor vi faster. Så lad mig fortælle jer, hvorfor vi faster. At faste i Ramadan er en af islams 5 søjler. Grundlæggende pligter i islam. For eksempel for at opnå taqwa, gudbevidsthed. For at vise taknemmelighed og være sulten. Og for at udvikle disciplin osv. Selvfølgelig skaber man også fællesskab. Det vil sige, at der er ingen mad, ingen drik, ingen rygning, slet ikke. Hvis man er syg eller fejler noget, eller er gravid, eller så gælder det ikke for dig. Så skal du ikke faste. Men jeg startede, da jeg var 17 år, eller 15 år gammel, så startede jeg med at faste. Og indtil nu faster jeg. Så alhamdulillah, jeg takker Gud altid. Her var det tid til at bede Isha og Tarawih igen. Det tager cirka en time. Og så efter det rammer folk normalt desserter, men jeg rammer ikke desserter, fordi her træner meget. Og her er vi færdige. Så tænker jeg bare, at jeg skal lige afslutte den her 24 timer i Ramadan, hvad jeg har lavet. Hvis du kunne lide videoen, skriv det ned i kommentarfeltet. Like og subscribe. Ramadan Mubarak.